På Center for Undervisningsmidler har vi indkøbt 5 tidslinjetæpper. Et sådan tidslinjetæppe vil vi gerne præsentere her. Tidslinjetæppet består af 5 knap 4 meter lange tæpper. Når disse er samlet, er det altså tale om en knap 20 meter lang tæppe, som præsenterer verdenshistorien på en sjov og vigtigst af alt overskuelig måde. Tæppet er inddelt i 3 hovedområder. Historie, herunder de 29 kanonpunkter. Teknik, som blandt andet fortæller om hvilke opfindelser der bliver gjort. Religion, idéhistorie og litteratur, som blandt andet indsætter danske forfattere i den store verdenshistorie. På tæppets kant løber årstallene og tidsperioderne, så eleverne kan danne sig det kronologiske overblik, som blandt andet er et af trinmålene i historieundervisningen. Nu vil vi prøve at tage et lille periodenedslag. Vi starter med Mohammed. Vi ser tidslinjen løber herude. Vi iler frem til vikingetiden. Og inden vi ser os om, er vi taget på det første korstog. Og når man har sagt korstogene, ja, så har vi selvfølgelig også den danske korsfarer, nemlig Absalon og Valdemar den Store. Vi lægger også mærke til, at de store opfindelser, der kommer med, blandt andet er krudtet blevet opfundet. Tidslinjetæppet giver et unikt kronologisk overblik. Det kan bruges af alle, både de store elever og de små elever, så der er kun én ting at sige, og det er skyndt at få fat på det. For at gøre det hele endnu bedre, har vi på CFU kigget på de 29 kanonpunkter til historiekanonen. Det nye faghæfte for historie. I det faghæfte var der en 29-punkts kanonliste, som indeholdt punkter, som alle danske skoleelever skal undervise i. Ikke alle skoler har lige mange materialer til dette, og det er her CFU kommer på banen. Vi har lavet vi vil kalde det en kanonliste, der viser, hvilke materialer, som vi har til de 29 kanonpunkter. Disse materialer kan jo så lånes i vores store udlånssamling og kan hjælpe dig med at forbedre din undervisning. Men hvor finder man den? Det er simpelt. På vores hjemmeside går man ind under fagenes idéside. Her finder vi naturligvis historie. Og det er lige præcis her, denne 29-punkts kanonliste, den kan ses. Den ser sådan her ud. Det er ikke så interessant. Det, der er mest interessant, det er, når vi kigger ned på indholdsfortegnelsen. Her er de 29 kanonpunkter, startende med Ertebøllekulturen, sluttende med 11. september 2001. Vi kan prøve at se, hvad vi har omkring reformationen. Vi lægger mærke til, at vi opererer med begreberne primære læremidler og sekundære læremidler. De primære læremidler er der, hvor at selve teksten på bogen afslører, at vi har at gøre med kanonpunktet. Vi kan fx prøve at kigge på alle tiders reformationstid. Hvis vi klikker på linket, kommer vi direkte ind på bogen. Vi kan enten læse mere, eller gå direkte ned og booke bogen. Der er også sekundære læremidler. Det er bøger, som i princippet også handler om reformationen, men som også beskæftiger sig med andre ting, f.eks. Grevens Fejde. Nogle gange findes der også tv-udsendelser til kanonpunktet. Her er der for eksempel en udsendelse, som kan streames direkte på din computer, eller på dit ActiveBoard Smartboard, eller hvad nu sådan noget hedder, som du måske har hængende i klassen. Det er ikke lige mange bøger, vi har til alle kanonpunkter. Men vi har noget til alle. Vikingerne har vi rigtig meget til, andre knap så meget. Men alt i alt, så har vi bøger til de 29 kanonpunkter, og vi håber, du vil låne en masse af dem. Held og lykke med arbejdet. Og husk selvfølgelig også at låne tidslinjetæppet, når du er i gang. Tak fordi du så med.